En tur til jorden plus dragedinosaurer. Hej og velkommen til Yptese. Her i byen er vi alle ypterer, og vi snakker alle ypto. Mit navn er Minitese, og her er mit kæledyr, som hedder Mira og er en dragedinosaur. Hej. Jeg træner med Mira hver mandag og onsdag. De andre dage er jeg sammen med min ven Clius, hvor vi laver et rumskib, fordi vi gerne vil prøve at komme til jorden. Nå, men nu skal jeg til træning med Mira. Yeah, jeg flyver! Wow, jeg falder ned! Au, nu er jeg hjem, au! Nå, vi må hellere lægge os til at sove. Klokken er mange. Nej, skal vi komme i gang? Ja, det lyder så egentlig som en rimelig god idé. Så er det bare i sving. Nu er vi vist færdige for i dag. Ja, nu har jeg lært at flyve. Juhu! Jeg kan flyve nu. Yeah! Så er det bare afsted til jorden nu. Jord, vi kommer nu. Ej, prøv at se. Vores planet er blevet helt lille nu. Ja, det er den der blevet. Nå, nu er vi vist landet. Skal vi ikke gå ud og se, hvad det er, der er derude? Jo, det kan vi godt. Sikkert er en sjov planet. Ja, den ser meget sjov ud. Men jeg er da glad for, at vi har bilen med. Ja, det er jeg også. Hey, et bordbord.
Hej. Hyse bindsjø ordboger. Ingenting. Kan I tække hyse iske? Yve. Bits. Kvabel. Bæ. Enig. Puk. Ægt. D2. Ju.